Ja, velkommen til Langerens ski-dagbogen. Nu skal I lige prøve at se, hvordan man kører på Langeren her. Det er ikke det nemmeste i verden. Men lige nu, der går det nedad. Og så er det ingen problem. Og så skal man prøve at se, om man kan komme ned i de her spor. Og det er ikke det nemmeste i verden. Og når man kigger på norsken, så går det jävla bra. Men når man kigger på svensken, så går det skitdårligt. Det går skitbra. Hvordan går det, svensken? Det går bra. Det er godt. Jeg fick vänta på dansken. Kan du give en demonstration af, hvordan man skal åka på ski? Jeg visar. Du viser. Kom. Lige præcis. Man tager simpelthen det ene ben og sætter foran det andet. Det er skidesvært. Men nordmændene, de suser bare derud af unge som gamle. Hvor man føler sig fandme som en på 70, når man ræser. Ja, det ser fint ud. Det ser fint ud. Ja. Men det var alt herfra. En lille skimelding fra Sognsvand, Norge, Oslo. 13. februar 2010, Danmark. Norge. Vel.